Jeg hedder Flora. Jeg går i 2A, og jeg spiller Nico. Jeg hedder Adam. Jeg går i 1. J, og jeg spiller en rolle, der hedder Alfred. Vi har arbejdet på musicalen siden september. Første gang vi startede, der kunne vi finde ud af, hvordan vores roller var. Ja, hvordan de gik, og hvordan de bevægede sig. Og der er sådan en baggrundshistorie var og sådan noget. Jeg glæder mig ret meget til, at det kommer ned på scenen. Man kan mærke, at det er sådan ved at samle sig, og man kan se de andre scener og sådan noget. Man kan se, at det bliver sådan en helhed. Ja, og der kommer sange på, og vi får scenografi og dansende. Jeg synes, den sidste scene er den sjoveste, fordi at der er god energi. Jeg føler, den er ret powerful. Altså, jeg er stadig overrasket over, hvor dygtige bandet er. Ja. At de bare kan sige, nu spiller vi lige det der, og så gør det first try nærmest. Altså, ja, det var ret sindssygt. Det var sygt at se på. Altså, det sjoveste for mig i hvert fald, det er nogle gange de her pauser, vi får, eller hvis der er nogen, der siger et eller andet, der er måske en fejl, og så begynder vi bare egentlig at grine. Og vi har det egentlig bare sjovt med, der er ikke noget stress. Det sjoveste, det er helt klart at være her i weekenderne. Og selvom det er hårdt at møde op sådan kl. 10 om morgenen, er det bare sådan hyggeligt og bare god stemning.